Det ved du, hvad det betyder. Men når vi har sat op her, Peter, og prøvet at få tingene til lige sådan grundlæggende at fungere, så kommer vi lige ned til jer, og så slutter vi lige. Og Ja, så men også, jeg gætter på, at den er 22, når vi er færdige med alt, hvad vi skal lave i dag. Sikkert. Pat, det er flight. Det er Pat, kom ind. Når du er klar, så starter jeg autosequenceren igen, og så skal du prøve at aborte over på den store hovedknap. Jeg er klar til provokeret der på. Det er godt. Autosequence start. En 5, 4, 3, 2, 1. Okay, de lavede en abort med det. Vi har en succesfuld abort. Det lyder fornuftigt. Så har vi derovre nu rød lampe igen, og det betyder, at hvis man skal lave lignende procedurer og have den klar, så skal man altså op og slukke og tænde for motoren. Man skal bare trykke den der nødstop op igen. Nå. De har nødstop. Prøv at slutte 3. Det er flight her, det var noget vrøvl. Det man skal, det er, at man skal bare dreje nødstoppet og køre det op, så skulle den gerne stå tilbage på grønt lys.